Se, foråret for foråret er kommet på vej. Den lille vintergæk. Så har jeg været ude på min første forårsgåtur i rigtig flot forårsvejr. Jeg har været helt ude på hestehovedet og tilbage igen. Mødte en sæl, der var lige op og sige hej. Ude på hestehovedet var der en sæl, der kom op og sagde hej hej til mig. Det er så dejligt. Jeg har været ude i to timer. To dejlige timer i forårsvejr. Og lavet lidt optagelser. Første gang i lang tid, hvor man ikke har hue på eller noget som helst. Næsten forår. Det er så dejligt, at man ikke kan pakke sig ind. Men det kan gå. Som hvis det havde været foråret. Det kan jeg godt lide. Nu vil jeg gå op og lave en dejlig kop kaffe. Er det ikke smukt her? Den 26. februar. Årets første forårsdag.